sindssygt, det giver meget skygge, det træ her, man. Vi skal have en magnum, så vi kan spille russisk roulette. Ja, det er ikke så sjovt med en automatpistol. Selvom man kun kommer et skud i, så er den sikker hver gang alligevel. Ej, hvor er vi saftige at kigge på. Det kunne næsten have været Ej, gul, er din orange, Niklas? været gul, den her taske her. Ja, det var sådan du ikke. Så skulle du have haft en orange dryback. Nej, jeg vil ikke give. Ja, eller også kan man bare have den orange regncoat. Jo, ja. Så skal det være fordi Helle, hun vil have sådan en grøn murmeltaske her. Det har jeg da ikke noget imod, fordi når det ikke regner, så har jeg jo en anden jakke på. Hvor mange pladser er der i? Der er 28 i begge to. Okay, vil du hellere have sådan en rød en her? Med din en dryback? Nej. Men altså, det bliver ikke vådt, så længe du har regnpakke på. Nej, mine ting er aldrig blevet våde. Skal vi ned og kigge hernede, eller har I været der? Har vi været. Okay. Vi kan godt bygge, hvis der er. Vil vi bygge? Kan vi godt. Men jeg synes, den er... Så må I tømme ud på jorden foran jer, eller hvad? Lægger jeg lige alle mine ting her. Ja, så skal Helle nok lige gå et andet sted hen. Ja, jeg går lige længere hen. Og så bliver det lige blandet landhavn. Sådan det, der ligger herinde. Wrench. Men så bliver min bandager sgu da våde på fagen, og mine patroner. Og mine ikke. Nå, okay. Eller det kunne I gå hen over træ. Nej, det er for sent nu. Nu har jeg dumpet. Jeg skal have nogle... Jeg må have nogle bandager i tønden. Vil du have nogle bandager? Ja, det vil jeg egentlig gerne, hvis du har. Jeg lagde jo 5-6 stykker. Jeg lagde 6 af det inde, tror jeg. That's good. Super nice. Gav du mig alle sammen noget? Jeg har 6 mere. Fedt. Super. Når jeg finder pristine tøj, og jeg har plads til bandagerne, så sweater jeg. Hvad for en, den der pistol, jeg har, den der macro der, kan man attach lygte til den? Ja, så kan du bare ikke have den i dit hylster. Nej, det er rigtigt. Nej, så fylder den plads i rygsækken. Det går. Ja. Eller pantsene. Ja, nu skal I ikke brokke, og I ikke kan se mig mere. Nej. Og nu kan vi snart ses alle sammen. Nu mangler vi bare at finde en gul. Hvor fanden var du henne, Niklas? Var du der? Jeg har guleroden, der står over ved bilen. Nej, det er fandme i orden. Rød, orange. Grøn. Og du har sådan en sort taske, og du skulle sidde... Ja, jeg har haft en grøn. Der er Sådan. Det så lidt bedre ud, det her. Ja. Vi kan også lige reparere tasken. Det var fint, den blev. Ja, man kan desværre ikke reparere den der cowboyhat der. Og dine burs... Jo, man kan. Helle af burs tasker i den, ikke? Et læder sewing kit på den. Det ligger i bilen. Det ligger i bilen. Det er rigtigt. Men er der flere af de her småbyer på vejen hjem? Og du har sådan en oversavet pumpgun ting. Ja, det er en combat pumpgun. Prøv at se min. Det er sådan en pump action af det. Ja, den er fed. Har du skud til den? Nej, jeg har ikke. Fandt du ikke shells? Nej. Jeg har nogle få shells. Det var derfor, jeg ville søge videre hernede i den anden af byen. Hvor langt har du været nede? Der er ikke mange shells. Du har været nede til det røde store hus. Okay, jeg har været længere. Det var deroppe, jeg fandt shotgun længere. Hvis du lige kommer herover til mig, så kan du i hvert fald få 4 der. Nej, vi venter lige lidt. Jeg går lige heroppe i den anden. Ej, hvor blev den fine hatten. Eller? Hvad? Den hat blev rigtig fin. Er den ikke så hullet ud mere? Nej, den er blevet rigtig blank og det hele. Den er stadig worn. Ja, du kan ikke få den højere op end worn. Når den er blevet lappet eller noget. Der er ikke nogen det er det højeste, vi kan reparere til. Vi kan ikke reparere til pristine. Hvad siger du, Niklas? Der er ikke nogen byer på vej hjem.
Ja, det var mere, at vi var heldige, at der var en lille by, vi kunne plønder. Måske finde noget... Ja, sådan med økser. Jo, der er en lille by, vi kan plyndre her. Jo, det er der faktisk. Jamen så kører vi til venstre, der hvor bilen holder. Så følger vejen. Hold da op. Min Energized og min Hydration er op nu. Og så er jeg stoft. Hvad er det her? Det var sgu da rart. Langt om længe. Jamen hvis man husker at pleje sig selv, så kan man komme ud af de der. Det hjælper åbenbart at kaste op. Jamen der står, at man kommer i et kast-op-stadie. Men det kan jo være, at man skal gøre det fra starten af, for at få det der ud af maven, man har fået forgiftet. Ja, det gør jeg også med at gik igennem alle dagene alligevel. Ja. Men det var ikke så... Jeg synes ikke, det var så slemt. Men når man har den der chemical food poison, så er det virkelig ja, så er du sgu... Det skal gøres helt perfekt, tror jeg. Ja, men der skal du også bruge medicin og det hele til. Er der meget godt læge under træerne? Ja, det giver meget læge, det står fra her. Jeg forstår ikke, hvor de grise, de er. Vi burde da have set en gris. De er blevet spist af zombierne. Jamen, altså, før i tiden, der så man tit zombier ud over markerne efter hjorte og køer og sådan noget. Æskede rundt efter dem. Og det er heller ikke helt umuligt, at de så har... Der var pisse belastende, så der er ikke nogen til os. Ja. Men det var da utroligt, jeg synes stadigvæk, at man hele tiden bliver hydrated. Ja, du bliver hydrated. Ja. Altså, at du mister hydration. Ja. Det er fordi, du stadigvæk har Du er minus. stadigvæk i et af de sidste stadier af sygdommen. Så den tager stadigvæk vand fra dig. Den er bare mildere nu. Så du bliver ikke... Du får ikke det der sikker krasser meget hurtigt af. Men det sidste stadie der på en... Når jeg skulle ud 40 minutter eller en time, eller hvad fanden det tog for mig, der skulle jeg også drikke mere vand end normalt. Og så stabiliserer det sig, og så går der et par timer, inden du kan blive healthy. Ja, det er jo så nok i morgen. Hov. Det fik jeg noteret. Og jeg er ikke meget for at skabe med den der bærjakke, men det er faktisk nemmere bare at nøjes med de pladser, og så beholde regnbrakken på. Men du kan jo bare... jeg har bare militærjakken i regnjakken. Ja, men du skal... De 8 pladser, jeg har i min militærjakke, Ja, det er du der kan jeg ikke have ting i. Nej, du har 8 pladser, vi andre har 6 pladser. Men altså, regnbrakken fylder 2. Så er det jo 6 pladser. Hvor meget fylder militærjakken? Sådan man får lidt sammen. Så 4. Men der kan ikke lægge noget i den, når jeg har den på. Nej. Så man vinder ikke så meget ved at have den med. Nej, jeg ved, som jeg sagde til jer Jeg får kun 2 pladser ekstra. Og der er en gryde her. Det er noget, vi kan bruge. Ja. Yes, det er det. Og hvad fanden er det her? Underbukser eller hvad? Der er ikke nogen, der vil have en cowboyhat. En polka dot. Nu har jeg face en mask. cowboyhat. Ja, der er ikke flere, der vil have en cowboyhat. Men jeg har en ekstra. Vil du gerne have den der boonie hat, Thomas? Boonie hat. Der Nej, jeg nøjes bare med den røde her. Hvad fanden var det, jeg fandt der? jeg tænker lidt at bare gå... Jeg har lige fundet en æske damage tændstikker. Den lyseblå ballistik helmet på, så er endnu nemmere at se. Fedt mand, et par solbriller. Og hatten fylder kun en. Ja. Jeg er lige 3 pladser. Ja. De var godt nok grimme, de briller der. Der er nogen, der... Du vil godt have 9 mm varmt, ikke Helle? Jo. Og lige 25 der. Vi ser engang her. De der tire og repair kit, skal jeg lige google, hvordan man bruger dem, eller om de er bugged? Ja, det må du godt prøve at google, fordi jeg kunne ikke... altså, jeg havde prøvet taget i hånden, og... Jeg synes heller ikke, jeg har Nå, jeg har også lige fundet 9 mm rounds, hvis der er nogen, der mangler.
har ikke fyret så meget af endnu, men man kan... løbe tør. Nej, jeg har nogen af... kan Jeg har nogen af 32 løs, og så har jeg en kasse også. jamen, kan man ikke ligge... kan der kun være 25 i et bund? Ja. Okay, så er det derfor. Det var der svarer til, hvad der kan være i en kasse. Det ene hjul, der kan vi ikke fixe. Og det er ruined. Der står, at man skal have det der tire repair kit i hånden. Og så skal man kigge på det hjul, man vil reparere. Okay. Det er et af forhjulene. Ja, det er. Men spørgsmålet er, om hjulet det skal stå ude. Det ene baghjul er også damaged. Hvor man skal have hjulet af. Der er en af jer, der kan tage hjulet af, og så sætte det ud på jorden. Jeg tror ikke, man kan reparere det, mens det er monteret. Hvor fanden får jeg ikke en option der? Det er nemmere at tage det, når du går hen i bilen, så tager det ud. Ja. Og det står oven i køleren. Nej, det var det ruined. Det var det andet, I skulle have, ikke? Det er ruined, det der står her foran os. Nej, det er det, jeg har på. Det der er ruined. Nej, nogle... Jeg ved ikke, om det står forkert der. Jeg prøver at tage... Jeg har lige fundet sådan et lægecenter ting. Ikke. Hvad er det? Grønne joggingbukser. Wow. De er på stigen, så sweat dem. Ja. Ja, de er worn. Nej, det er noget lort, hvis man ikke kan attache det her. Det kan man ikke. Det er ruined hjul, jeg kan ikke attache det. Morphine auto-injector. Vi skal ud og finde hjul. Tro på det. Helvede, hvorfor virker det lort ikke, når der står, man bare skal gøre sådan? Ja. Der står her. Men spørgsmålet er, om det er fordi det er worn, at der simpelthen ikke er krudt nok til at reparere dækket op. Og jeg kan ikke reparere. Der står her, it can be used to repair worn, damaged or badly damaged wheel. Og problemet er nu, at jeg har taget et ruined dæk af, og man kan ikke få det på igen. Altså. The repair kit is used through the Jeg har fundet et action hjul. menu by looking at the wheel while holding Det the kit er in your noget hand. skod. Ja. Måske bare høre her. Jeg fik taget det forkerte hjul. Efenedrin sprøjte har jeg fundet. 2 morfin sprøjter og et IB startkit. Og Alright. nogle dark tabs. Hvad med baghjulene? Hvad er standet det i? Det ene er damaged, og det andet er pristine. Tror jeg lige at smide det der damage der. 2 morfiner og 2 efenedrin. Jo, nu kan jeg repair wheel. Ja, men problemet er, at vi kommer til at mangle et hjul. Nu er det pristine. Du kan ikke sætte et ruined hjul på. Nej. Så nu mangler vi... Nej, vi har sgu da et reservehjul, har vi ikke? Nej, Ikke nej, det har vi smidt ud, fordi de tog tynden på, ja. Yes. Vi kan ikke køre. Nu har vi 2 pristine hjul. Har vi også Men det må rimelig vi. tæt på... Er vi ikke? Hvad? Er vi ikke rimelig tæt på På hjem. lejren også? Jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke kan repair det her worn. Det er nok fordi, det er blevet så smadret. Det ligner med, at det er ruined. Ja, det ligner et ruined hjul. Ja. Så vi skal bruge 2 hjul. På 2 hjul. Ja, du kan garanteret heller ikke tage det der og sætte på. Nej. Så ingen Jeg har af dem kan. Ingen Ja, af altså. hjulene vil på, vel? Ja, altså. Og en bil fyldt med goods. Ja. Fuck, man. Fanden er det en kniv derhen? Ja, det der dæk, det er ikke en skid worn, men det er ruined.
Og så vil man jo kunne sætte Shit, hvor kom du fra, din satan? marken, men... Bedre jeg? Nej, det gjorde jeg sgu ikke engang. Jo, det er noget rigtig gedepik, at vi har 2 smadre i det. Vi skulle aldrig have taget dem af. Nej. Nu er jeg humpet den hjem, men ja, så bliver vi så kloge. Kunne man ikke sætte dem på, når det er smadret? Nej. Jeg har taget pluggen, og det ene batteri er brunet også, mand. Ja, men jeg tror, vi bliver nødt til at... What the fuck bliver der nu smidt ind? Jeg kan ikke komme af med batteriet. Det må næsten være et... Det må man heller ikke bruge. Der er noget politistation eller noget heroppe, bagved jeg går op og kigger. Det er fandme en god tur op i den her medic-ting her. Og har de også hjul? Nej, men de har 2 morfinkit, 2 efedrin-kit og 2 IV-startkit. Nej, det er charcoal tabs. Ja, mand. Der er mange zombier heroppe, med. Er du oppe på hospitalet heroppe på politistationen, eller? Ja, Har du så ikke nakket alle de der gamle zombier? det har jeg også nakket et par stykker på vejen. Er I løbet tilbage til den by, vi kom igennem? Nej, da vi kørte herned? vi løb. Det røde hus, du var ved. Ja. Der løb vi videre op. Den del af byen heroppe på den anden side. Hvad? Håbede lidt på, at vi kunne finde et dæk. Der er gas 2 også. dæk. Ja. Et dæk er bedre end ingen dæk. Op ad vejen forbi det røde hus. Ja, Der er og så nogen, videre op. der har brug for et kasseapparat. Der er også en tankstation hernede. Er I løbet op ad vejen? Ja. Jeg er jo kraften helt op for enden og så til højre. Der er også æbletræer heroppe, hvis der er. Det er der langs hele vejen. Okay. Og en forløbspære. Det vil vi finder nogle gode økser, ja. Jeg har jo kraftet mig så mange forskellige ting nu, så jeg ikke har plads til mad. Okay, jeg kan altså ikke se nogen hus. Skulle være med at løbe den forkerte vej? Ja, det Ja, tror det jeg. gør du. Ja. Det er ikke op ad vejen, det er ned ad vejen. Det er det, jeg spurgte om. Jeg spurgte, om det var op ad vejen. Ja. Går også opad på et tidspunkt. Ja, men det er hovedparten, der går nedad. 380 auto-rounds. Det er Makarov. Det var måske ikke. Baseball bat. For helvede. Gas. Bombay jacket. Ja, det er sådan en pilotjakke. Der står der ikke bomber jacket. Nej, Jo, står der ikke bomber jacket. bomber. Bomber. Ja, okay. Så står der Jeg heller har ikke Bombay. været inde i det gule hus på hjørnet der. Så er parkeringspladsen foran nu. Nej, Lige tror jeg. her. Her i bur her. Ja, jeg er lige herude for dig. Du skal lige, skal du lige have noget. Er det Helle, der skal have 9 mm rundt, eller hvad? Jeg var meget heldig skider 9 mm. Hvad, skal vi ikke bytte tørklæde? Det gør vi godt. Jeg fandt min første... Det kan vi da godt sige ud. Det ligner bare lort, det tørklæde du har for den her. Ja, det ved jeg godt. Men, Første æske, jeg har set, er 762 x 54 mm. Bruges af... det er lilla, mand. Nu må jeg holde op. Og det er fordi, det her Det ser ikke. heldigvis blåt ud her. Mere blåt end lilla, men Så er Ej, jeg du må nået til gerne T-krydset. få det røde igen, hvis det er. nej, fuck det. Det Okay. passer bedre til dig. Ja, vi Nej, behøver så- det ikke. Du får det lige. Jeg tror, der kommer en zombie. Det vil godt lyde sådan. Eller er han på første sal, eller hvad sker der? Ej, hvorfor Ja. har jeg? Endnu ikke set dem indendørs endnu.
benzintanken hernede, der er ikke... Der var 5 composite arrows. Op på gården op bagved der, kunne der nok også være en chance. Gården? Ja, der kan også spawn biler nemlig. Der er en gård. Ja, helt op. Vent lige lidt, Helle. Her. Kom til mig. Jeg har lige noget til dig her. Lægger lige på mig. Sådan. Thank you. Så lidt. Ja, jeg kan godt forstå, at I vil have bilen til at virke for at få tingene hjem, men oh my god, den er dernede, og kører i. Ja. Mm. Ellers så skal vi jo bare tage alt, hvad vi synes, der er vigtigt at kan bære. Ja, tønden for eksempel. Ja, sådan skal man hjem. Det er ærgerligt, at man ikke kan bære den fyldt op. Ja, det er fucking ærgerligt. Ja. Om jeg så kun skulle gå 2 km i timen hjem, så gør det. Men vi tager da bare tønden med, så der er ikke noget. Det var da utroligt, at jeg ikke kan få æbler. Det er slet ikke så svært. Det lykkes bare ikke for mig. Nej, jeg har slet ikke plads til noget mad. Jeg har så meget udstyr nu, så jeg kan jo smide noget derud, selvfølgelig. Ja, man begynder at blive lidt presset på inventory. Ja, det synes jeg sgu. Alt det man finder. Plus jeg har en gryde, der er fyldt op med medic udstyr også. Okay, jeg har... Ja, det bliver også nat på et tidspunkt, så... Noget af det kunne man godt bruge. Der er på håndjern eller noget, vi skal have. Men det er så spørgsmålet om man skulle smide den der grønne militærjagt for at have 4 pladser med. Har du smidt din, Niklas? Ja. Ja, smider jeg sgu også min. Ja, det giver mig kun 2 pladser ekstra at have den anden, fordi jeg skal have regnfrakken med alligevel. Ja. Jeg ikke ved, hvad det var. Så du har Eller bare regnfrakken med de 4 der? Ja. Så er jeg fri for at skal lave det skift der. Ja. Ja, ja. Det tager sgu for lang tid. Ja, det er jo heller ikke fordi vi skal ligge og gemme os for nogen. Nej. Også det, nu har jeg fundet en orange hardhat, det er lige før jeg var overrasket. Og et pristine kompas mere. Kompas? Ja, jeg kan have det, man. Og jeg vil gerne have et kompas. Nej, det ved jeg sgu ikke. Jeg ved sgu nogenlunde, hvor vi er henne. Jeg har fået lidt warn. Og flere antibiotics. Jeg går ingen sted uden kompas, fordi du kan fare vildt. Så... fuck. Ja, så et pristine, mand. Det kan man jo se, hvad der foregår på. Ja. Har du flere af dem, eller hvad? Ja, jeg har et til, og så nu har jeg fundet et til. Ja, jeg vil gerne have det så. Jeg skal bare lige bestemme mig for, hvad jeg skal smide. Ja, så skal jeg tage det op i hånden, og så... Ja, kan du ikke smide et æble, eller hvad? Dem har jeg ikke været. Dem har jeg allerede smidt. Jeg er fucking fyldt med jer. Nu tog jeg også batteriet på bilen og tændrøret. Men det er så lidt åndssvagt at slæve rundt på. Niklas, er det dig, der står ude midt på marken? Når den mangler 2 fordæk, så er det nok lidt åndssvagt at slæve rundt på det også. Ja, der går en zombie deroppe. Niklas, står der ude midt på marken? Nej, jeg er inde i Svinsted. Men fanden er det så også står ude på marken? Og det er måske en rød zombie. Jeg har bare set den helt ned fra kirken af mig. Der er zombie ude på. Jeg har ingen anelse om, hvor I er henne alle sammen. Jeg er oppe ved en kirke der. Det kommer en snigende ned ad vejen her. Det er mig. Og det er dig, der står derhenne, okay. Ja. Ja, jeg er inde i kirken. Jeg løber lige tilbage til bilen og... Det var det. Jeg tænkte, Nå, jeg kommer op igen. Det var bare ren automatreaktion, så tog batteriet og bare kom Ja. ud af. Men altså, hvem kommer lige forbi med 2 forhjul? Ja. Det er jo lige det. Men stadigvæk er det måske lidt dumt at lade det blive i. Jo. Nej. Fuck nu. Fordi man ved jo ikke, hvis der nu kommer en forbi, så, så kan de jo tage batteriet, ikke? Jeg skulle også sige, at vi skulle blive så gode til at overleve efterhånden, så... Behøver vi en bil? Nej. Det er nice transportmiddel. Ja, fuck. det er rigtigt. Altså, det er nice container til at have ting i, ikke?
Jeg troede lige, jeg fandt det rigtigt. Så var der water purification tablets med. Det kan man også godt. Det var bare en tynd pakke stå på hylden der. Så var yeah. Og der er instant cure. Tak for det. så kan jeg være sød på dig. Hej. Ja. Og hvad fandt jeg? Jeg fandt et Worn kompas, og så fandt jeg cola og en Pristine Bloodbag. Ja, bloodbagen skal vi bruge. Og en Worn IV Start Kit. Jeg har lagt det der Pristine kompas i bilen. Ej. Jo. Jeg skal ikke slå om på det. Nej. Det lyder altså ikke godt med det jul der. Nu har jeg snart kigget i alt. Der kan være noget, det kan spawn. En skatehelmet. Det lød som torden. Nu igen. Det var ikke. Ude i det fjerne. Vi har regnbakker på. Ja. Du rører vejret mig ikke. Det er Hvordan godt. fanden får man, hvordan kigger man på sådan en kompas? Der er det i hånden og i first person. Ja, Og det har jeg. trykker shoot-knappen. Trykker åben. Det er åben. På space. Ah. Okay. Virker sgu da. Vidt jeg kunne se, så er der ikke noget jul. Og vi var nede på tankstationen og kigge. Microphone muted. I alle lader og... Altså underligt at komme ind i stuen. Så. Ser mærkeligt ud. Ja. Godt ud. Ja. Ja, det skal der. Yes, præcis skal. Nat. Bare lige en lortezombie, mand. Jeg er da utroligt, jeg er stuffed og energized. Men jeg er ikke tørstig. Eller hvad hedder det? Powdered milk. Hydrated. Microphone activated. Gas der. Ja, men den river stadigvæk i din væske. Det var det. Har vi alle Men- sammen regnfanger? Ja. Må jeg så ikke smide den gule ud af bilen? Jo. En lockpick, får vi nogensinde brug for den? Hvad skal vi låse op med? Har du låser dør? Ja, okay. Så folk de skal dirke dem op eller sparke dem ind. Ja, okay. og slå dem ind. Nogen kommer ind med en økse eller en pickaxe. Jeg tror, vi har en lockpick derhjemme, for jeg har fundet en tidligere. Ja, men så smider jeg den ud også. Vi bliver advaret inden folk kommer ind. Gør vi? Nej, man kan blive advaret inden der kommer en fjende ind til en. Nå ja. Og lukke starten. Og den zombie, der vil angribe mig eller hvad? Hvem er det, der satte sådan en hjul herover? After London, det er en bog. Hvad skal jeg bruge en bog til? Jeg har lagt nogle tændstikker i... Lav bål med. Offroad wheel. Den er Hvorfor pristine. fanden har I fået det her? 22 rounds. Ah, tear up flag page. Okay, smart. Det stod i en bygning i nærheden. Ikke, Det kan jeg ikke. Jeg tror Helle slæbte ned og prøvede det. Ja, jeg prøvede det, ja. Okay, nu kan jeg ikke finde rundt i byen. Hvor fanden er jeg henne? der hvor du stod, der skulle du bare fortsætte lige ud. Der hvor du stod og kigge på det kompas nede ad bakken. Nå, jeg ved, det var fordi jeg var lige inde i en bygning. De der bones, der ligger i bilen, hvad er det? Det var fiskegrov ud af det, bare smidt ud. Der er 2 sekunder at finde en ny. Hvad med fjerne? Kyllingefjerne? Ud med dem også. Goodie. Ja, nu skal vi jo prøve til at, hvad vi vil have med herfra. Ja, det bliver hårdt. Ja. Ja, jeg er ved at lave noget plads. Så. Nå, vi er jo nødt til at efterlade bilen. Ja. Altså, ellers skal vi efterlade Men en guard. vi tager jo tønden ud, og så fylder vi i tønden jo. Men så kan du ikke løbe. Åh nej, for helvede, det kan vi ikke. Fuck. Pis os. God idé. Det er god idé. Og så det ikke noget at gøre. Det var det.
gør det, at man ikke kan bære tønden, og så de andre kan se dens inventory, og så fylde den op, når man har den på. Ja. Helst for ikke at løbe med den. Helle for ikke at løbe med den. Haha. Der er et sopinde, jeg kan høre dig. Der weapon cleanings kit, dem kan I godt lade være med at tage, fordi våbnene de er altid pristine, stadigvæk, kan jeg se. Hvis der er nogen, der finder 9 batterier, må I gerne sige til. Ja, det er bilen. Man skulle hen ved vandpumpen, den skider ikke, mand. Er der i bilen? Jeg har da lagt det i bilen. Nej, det kan jeg ikke se. Nogen bold ligger der ikke noget. Nej. Men der ligger 2 tire repair kit. Skal de blive der? Ja. Det kommer an på, om vi kan slave dem. Altså, jeg synes heller ikke, jeg vil forære dem bakblokken og batteriet, så det tager jeg altså i min rygsæk. Det prioriterer jeg altså rimelig højt. Så det er for nemt at stikke af med. Ja. Jeg skal sgu lige prøve noget her engang. Og du summer, hva'? Hvem har han fået øje på? Nej. Nå, okay. Hold da op, jeg synes det ryger over ved bilen. Hvad sker der, mand? Høj banan, mand. Nu er der aldrig nogen, der finder bilen. Man kan ikke smide den. Jo, så jeg trykke G. Nå nej, det var fordi jeg... Nej, H. Er det ikke? Nej, G kan du kaste. Nå, okay. Kaste ting. Ligesom jeg smed shotgun ned på taget til buer. Jeg er sgu da ikke smidt med nu her. Ja, nu skal jeg ikke tage mere, fordi så brækker jeg mig. Hvor fanden kan jeg sætte den her? Der må nøjes med at være energized, der er ikke Du kan se den her hjelm her, så tror jeg G. Og jeg slapper af. Nå. Æbler behøver vi vist ikke at tage med. Gør vi ikke? Er det ikke meget godt? Er det ikke meget godt at have æbler på sig? Har vi meget langt hjemme herfra? Det har vi ikke. Nej, det er sgu ikke sådan. Okay. Bare redder jeg om lidt, så kan vi sgu sagtens. Der er jo ikke noget, der er vigtigere end tønden. Nej. Og det er jo ikke noget problem at slive. Vi kan tage et hjul med hver. Batteriet og sparkblokken. Den har jeg. Der er noget ammunition. Var der ikke 2 batterier på et tidspunkt? Jo, det andet batteri var ruined. Det har jeg smidt ind i huset. Okay. Hey, Det kan man jeg vil tage gassen hvis der. Nå okay, det er det mig. Det er også meget god her. Blood test kit. Der jeg gider ikke at tage det. Tændstikker. Tændstikkerne, der er ikke nok. Er der ikke? Nej. Der er en eller sådan. Alt for lille slat. Og så er der en ødelagt bandage. Heller ikke noget til. Bag var også meget godt. Der er et hjul i hånden. Der er et hjulet med alligevel. Ja. Fiskestang har vi derhjemme. Den må vi 2 af, ikke? Jeg har også en fiskestang i min rygsæk. Og så har vi 2 i det hele eller sådan noget. Godt nok en vogn, jeg ved ikke om den der er bedre. Jeg prøver at kigge på den. Den er også worn. Jamen så er der jo sådan set ikke rigtig andet end... Skal du ikke have din hat med, Niklas? Ja. Skulle du? Jeg skal lige ud og tisse, inden vi løber. Så hvis der er en, der tager det sidste hjul, så... Jeg tager det der lockpick ting der med. Så er der jo ikke meget tilbage. Ja, det kan jeg tage. Så ved jeg ikke om min buer skulle have sit baseballbat med. Jo. Og hvad er det? Hvis du kan have det. Det kan du vel ikke? Ja, jeg kan have det i hånden. Jo, der er 2 der skal bære et hjul, og så er der en der skal bære en tønde. Ja.
Og vi er... Og så er der en, der skal bære en dør. Ej, jeg synes fandme det er blevet i orden det her. Du må prøve at gå ind på kortet. Du også lige kan se ruten for dig. Ja, jeg skal lige se her. Hvor fanden er vi henne nu? Hvor er vi lige syd for... Der er Røje. Hvad? Der er Røje, der med grisen og vandpumpen. Ja, nej, jeg er ikke inde på det der kort på... Jeg har det der, du har på din telefon. Jeg kan da ikke sådan nogen gris. Jamen, så vil jeg komme ind på nettet, den vidt. Ja. Jeg kan lave username. Nå, jeg står Røje, ja. Ja, det er rigtigt, at vi er nede i den der står Røje der. Groups. Great Joint Group, hvor var det den hed? Skal jeg se, hvor er det så vi skal hen? Hvor er det lejren den er? Hvor helvede lejren er? Og lejren den er der. Er den ikke? Nej. Ikke i username. Der ja. Og der er alligevel et stykke til lejren. Der er lige et mærke, hvor vi er. Jamen, det har vi jo gjort. Nej. Skal jeg lave et mærke, hvor vi er? Jeg har lavet et, hvor der står... Vi er ved vandpumpen der. Så er der bil. Ja. Jeg har lavet et der, hvor vi er. Ja. Så her fra bilen af lå vi venstre op. Så følger vi bare vejen, indtil vi kommer til det der tegudsagtige herovre. Med den orange bil. En orange bil. Ja, øjeblik, jeg har ikke alle de der markeringer på. Nej. Vi kommer igennem. Ja, der er de der 2 veje der. Ja, og henover der. Og så kommer vi ned, hvor der er 3 veje. Sig i 3. Ja. Så skal vi lige over. Yes. Den følger vi så hele vejen op, og når vi kommer op på enden af den. Det var den vej, jeg løb i går. Vest. Det er vi bare alene. vest. Så har vi kompasset, Louis. Øst. Ja, øst. Jeg søger lige øst, ja. Ja. Yes. Det er klar. Yes. Ja. Så hvem er beskytteren? Det holder baseballbattet. Ja, det holder baseballbattet. Men ellers så kan jeg godt finde ud af at tage min pickaxe frem og smide hjulet. Ja, jeg kan altså ikke storme. Så er det sagtens, du skal bare drikke. Jeg har 1 flaske vand. Ja. De andre har vel også flasker. Ja. Du siger bare, hvis vi skal holde. Bare derudad. Jeg vil jo også sige, at der er ingen grund til at gå. Det vil så godt lægge os ned og kravle. Ja, vi kan fylde op i... Når vi har været tilbage i lejren, så kan vi gå op i byen og fylde os op. Med æbler og ting. Kan I huske, vi har været her, Helle og Bur? Ja, jeg har løbet alene her. Jamen, vi var også på tur sammen her, hvor vi lige sad. Og ham der, han skød. Ja, det var her, vi holdede af fra, ikke? Jo. Hvor det bare fedt, vi alle sammen bare er totalt gearet op, altså. Totalt. Vi har okay gear. Ja, okay. Jeg har da heller ikke nogen skud til min shotgun, men alligevel Ja, altså. jeg mangler stadigvæk en... Det kan du få mig. Jeg mangler en combat knife, og jeg mangler en vest og vesttasker og... Jo. Men alligevel sådan, altså... Redder man nu på mange lommer, hvis du har en vest med de der tasker også. Vi er sådan rimelig godt udstyret. Så vi æder at være sur røv og dø, mand. Så længe man har sådan det er nice, at vi kan løbe i regnvejr nu. Ja. Ja. Du kommer aldrig til at fryse med den her jakke på. Nej. Du kommer aldrig til at svede ihjel med den her jakke på. Den er bare gold. Fuck, jeg løber langsomt, mand. Jeg vil overhale af Helle med en tønde. Altså, I skal bare blive på vejen. Vi skal jo ikke løbe så hurtigt, så jeg bliver efterladt alene til sidst. Nej. Jo. Niklas, hvad har du på hovedet? UN helmet. Nu igen. Det er en her kig. Der er nogle gode ting. Brown hunting pants.
være, der lå en hunting rifle. Bliver man bare rendt ned en tønde. Der er jack shit herinde andet end hånd. Og skal vi tage nogle parasoller med? Eller ikke. Oh dammit, man. I feel like having a drink. I feel really full. Kan du bestemme dig? Det er du fuld af andet end væske. Og vi kan lige så godt bare løbe over terrænet her, ikke? Og vi ved, at vi skal op ad den vej lige fremme. Så du skal lige over. Nej, jamen det er også lige over. Det er den her vej. Jeg kørte her i går, eller løb her også i går. Ja, men du sagde, vi skal op. Nej, så vi vil lige så godt bare løbe lige over terrænet. De her 2 hjul, vi slaver på, har vi lyst til at have dem inde i vores telt? Nej. Ej, nu har vi selvfølgelig en ekstra tønde, men... De fylder jo helt sindssygt. Den går over til... derovre. Men der vi fortsætter med på vores cooking time på. Ja, vi har jo tøj på den. Det er nu det jo til, at I begge to har røde tasker og røde jakker, ikke? Mm. Det bliver også dejligt om natten. Jeg bare følger efter en. Jeg kunne slet ikke se dig, Helle. Jeg kunne bare se den tønde, der går bravende. Ja, og gule jakke og sådan noget. Og... Jamen altså, vi har en gul jakke, grøn jakke og en rød jakke. Så mangler vi ikke en eller anden blå eller... lilla. Ja. Og vi kan lave sådan en total trafikløs, hvis vi stiller os oven på hinanden. Rød, gule, grøn. Ja. Dobbeltrød. Den er orange, Niklas. Ja, det kan vi sgu ikke se alligevel. Jeg kan ikke. Min farver er ikke helt op at køre, åbenbart. Nej. Zombie forud. 2 zombier forud. Ja, det er nok... Og løb langs vejen. Det ser sådan helt bekendt ud, det her. Der er også zombie oppe i skoven heroppe til højre. Fuck. Fuck. Hvorfor lavede vejen sådan? Ikke? Og inde på gårdspladsen. Ja, ikke der, det kan... Han er efter jer. Han er efter jer. Helle og Niklas. Er der kun én? Bure. Ja. Bure, venter om. Bure, venter om. Han er efter mig. Og lige vi skal stoppe. Det er nok klar, som 2 voksne mænd. Det der sving. Hvor er det? Det er der, der skal vi... Vi ser om... Vi skal lige tilbage til det der sving der. Det er nok. Det er nok rigtigt nok. Ja, det er rigtigt nok. Men vi skal... Nej, det er fint. Det er fint. Jeg er på kort. Men det er for, så kan du tage den igennem skoven. Og krydse 2 veje, for så kommer vi ned til en vej, hvor vi skal til venstre. Og så kan man løbe lige ned til lejren, stort set. Ja, vi kunne også bare følge vejen, så vi er sikre på at ikke komme væk. Så vent lige, fordi jeg er ikke med. Magter ikke at løbe igennem skov og bare vildt, så skal jeg til at bruge. Det er også federe at lære vejene at kende. Dem kan man bedre huske. Men det ligner det der grantræ, vi løber forbi går. Ja, de ligner næsten. Ja, det er noget bedre. Fra, at nu løber vi opad igen. Ja, men det er noget bedre at navigere efter veje. Det er altså ikke meget, vi løber opad. Lige om lidt, så kommer der et T-kryds, hvor vi bare skal fortsætte lige ud mod øst. Ja, lige om lidt på at se, hvor lang vejen er. Ej, det er jo ikke langt. Nej. Hvis du kravler måske. Men det var da en spændende tur. Ja, fed tur. Vi fik da prøvet bilen. Ja. Og det kostede også bilen. Jeg har optaget siden vi tog bilen, så jeg har nok brugt 50 GB plads på det. Okay. Og det var da utroligt så hurtigt, I kan løbe, mand. Jeg ved jo, hvor den fattige. Det er jer, der slæver på det tungeste, mand. Der er mig, der løber langsomt.
kondi. Ja. Og jeg er også, ja, hvad fanden er jeg? Healthy og hydrated og energized. Skal lige vente, fordi jeg er ekstremt tørstig. Ja. Super. Pumpkin seeds. Godt du siger det. Jeg smider lige en flaske vand her. Ej, det begynder at regne. Lav et bål for helvede. Der ligger en vand her under dækket. Det tager lige... Er du under dække? Nå. Bare smid flasken, når du er færdig med den. Ja. Ja, bare smid flasken i naturen. Nu lægger der 2 fyldte foran dig. Spørgsmålet var, om jeg tog den forkert. Det gjorde jeg. Og den bliver også lige bundet, den her. Bare pas på, at du ikke knækker dig. Men ud fra mine skrappe beregninger her, så er den der vej... Nu er jeg ikke tørstig, jeg er energized og brunt stoft. Okay. Det må være det. Yes, Niklas, så tag din vand, den ligger herovre. Den har hun bare pisset i den. Ja. I feel overfeed. Fedt. Sorry. I feel overfat. Ja. Så er du dernede, Bur? Jeg skal lige have baseballballer op igen. Okay. Er I med? Fedt, Niklas, du kan på space, kan du tage hjulet op og forsvare dig med? Ja, det ved jeg ikke. Og en zombie ned til højre. Bobby. Ja. Så må vi jo på julejagt i morgen. Igen. Ja. Ej, men nu ved vi jo nogenlunde, hvor vi kan finde dem jo. Start dagen med at være syg. Ja. Vi starter med at spise en brændt fiskefilet og drikke varm. Ja. Så har vi kørt. Jamen, så har vi da alle sammen prøvet at være syge. Ja. Det må man sige. Jeg tror, at dig og Helle bliver de første, der har overlevet det. Ja, vi har benefitter lidt fra den viden, vi har samlet her. Men det var så også en mild food poisoning. Ja. Og hendes en moderat. Og der kan jeg synes bare, at jeg tonser derud af. Så altså rådne ting, rådne kød og frugt, det skal I holde jer fra. Det giver en rigtig slem food poisoning. Ja. Og bær er også slemme. Mange af de der bær. Jeg ved ikke, hvad for nogle bær der er. Der er ikke nogen, der vil ud med, hvad for nogle bær der er værd at spise. Jeg tror, at de der blåbær, de der almindelige, de der blåbær eller sortbær, og hvad? Er det campen? Ja. Det er også... Fuck, det er synligt, mand. Ja, heroppe fra det. Er der brøden, mand? Det står bare på sådan en åben plads næsten. I need a drink. Eller hvad? Nå, der er ikke så langt op til en brønd oppe i byen, ja. Det var de der fucking dæk i vores... nu har vi så en tønde, vi kan lade være at lave kukker ud af tønden, jo. Ja, det bliver vi nødt til at vente med. Ja. Vi er thirsty igen. Jeg har lagt et dæk ind i, og nu har jeg det stadigvæk i hånden. Det er fandme fantastisk. Jeg relogger lige igen. Ja, jeg står også med et dæk ude og hopper. Det er ikke sådan lige at sætte den tynde der? Nej. Må jeg se at stille sig herovre måske. Men det er efterhånden et meget godt sted at loot, hvis der kommer nogen forbi. Nej, det er dejligt. Okay, hvorfor er... det var det heller ikke. Jeg tænkte, hvorfor fanden er teltet tomt? Det var det ikke. Jeg skulle bare scrolle. Nå, den tønde der skal vi jo have nogle ting i efterhånden. Ja.
putte noget i den blå tønde? Du skal fjerne låget. Nå. Of course. Jeg må også tro, at man skal ja, det synes jeg. Man kan proppe noget ind. Jeg får lov at lægge det ud. Ja. Efedrin. Der er der dejligt meget plads, ikke en skid. Der er lidt mere. Nu har vi ikke en dunk. Efter bliver hurtigt fyldt op, mand. Vi har også bare hjernedødt meget loot, altså. Men lige et stykke. Ej, hvad kunne vi altså godt bruge en masse tomme flasker? Der er Ja. tættet fyldt, mand. Ja. Har vi også fyldt tønden? Nej, men jeg er i gang med at fylde noget i. Der er stadig plads, hvis man er hurtig. Au. Nej, jeg kan ikke komme til. Den der er fuldstændig. Den anden er fyldt. Så er der en eller anden, der må... Fuck, man kan ikke, hvad er det, kan man sige. Hvor der er en eller anden, der må sortere det. Hvad siger den der? Pour cooking pot into, hvad? Blue, Ja, du kan hælde på... Ja, pakken. nej, det skal jeg Hælde ikke. på gryden af det. Ja. Men hvis man ikke kan putte gryden i, man kan ikke putte gryden hverken i teltet eller i... Jo, teltet kan den godt være. Kan den der? Ja. Nå, så bliver vi nødt til Så at du tage bare noget. flytte nogle ting over i tønden. Ja. Bliver jeg nødt til. Og den fylder 4 plads, så... Lægger jeg lige den der æske 9 mm ind i. Ja, jeg har også en æske. Og hvem har smidt knæklys på jorden? Det er jeg. For at få plads. Nå, okay. Du vil gerne Men det er have dem meget igen? rart at have det... Jeg ikke bruger vi dem. Nå, så tager jeg et af dem. Hvad siger du? Så tager jeg et af dem. Så har jeg 2 knæklys på mig. Og en Ja, jeg flare. har så et yellow. Har du Blå, et giver yellow bare nu? ikke så meget. Jeg har et yellow på mig. Nå, så der ligger et blue på jorden, du har smidt. Ja, eller den blå, den giver bare ikke så meget lys. Nej, okay. Der er mere, jeg skal af med. Min hat. Eller skal man beholde cowboyhatten? Den var meget fin. Og lockpicken, den tror jeg skulle lade blive, hvis vi skal låse et eller andet inde i et hus eller et eller andet. Den der skal jeg også af med. Vi havde en helvedes masse rå fisk, eller kylling, eller... Jamen det har jeg heldig spist. Nej. Det ligger herovre. Nej, altså ikke Der er 5 ud af de 6 tilbage. Helle hun tog en med for giftet sig. Ja. Ja. Det er også en ikke? Hvor er jeg bare thirsty. Det var da utroligt. Jamen skal du med op til vandpumpen? Ja, det bliver jeg da nødt til, for jeg kan ikke spise noget. Det skal der heller ikke. Nej. Jeg risikerer, du bliver nødt til at knække dig. Jamen Igen. jeg kan lige så godt prøve. Ja, det virkede sidste gang. Ja, det kunne jo være, det havde en god effekt. Kan det langt af. Jeg knækkede mig 3 gange, da jeg var food poison. Ved at drikke. Og så er der en, der smidt en hat også på jorden. Ja, det er... Den putter jeg lige ind i tønden. Så ikke den bliver væk. Så beholder jeg cowboyhatten. Ja, til trods for, at vi mistede vores bil, så var det nice, vi fik en tønde med. Det er også bilen, hvis den endelig bliver vibet hver onsdag. Den kan vi ikke rigtig tage med os ud. Nej. Nej. Jo, vi kunne bare køre den ind i teltet. Hvem holder... Jamen hvis teltet også forsvinder, ikke? Nå ja. Ej, det ville være skidt med alle de ting her. Ja, der er heldigvis et stykke tid så. Men vi vil jo bare lade være med at samle. Man kan jo ikke lade være. Nej. Men Det er hver det. onsdag,
så tager du dit bedste kit på dig, det du vil have, fylder dig fuldstændig op, og så tager vi en tønde og et telt og hvad der nu er væk i armene. Og når der så har været maintenance i de 3 timer, så går vi ind igen. Ja. Så vi telte og tønder op igen, og så kan vi gå ud og loot igen. Det er sur røv, men den eneste måde, at man sørger for, at hele kortet ikke ligger et sted i skoven. Ja, teltene og tønderne er de vigtigste, fordi så har vi pladsen til at fylde nyt loot i. Og jeg tror, det er alt noget hurtigere at løbe loot op med en rygsæk, end der skal løbe rundt og finde tønder og bære dem her op. Ja. Ah! Altså, vi skal jo helst ikke have mere end et telt mere. Nej. Fordi så står vi lige pludselig med flere ting, end vi kan bære ud af serveren. Ikke her, ja, det er også det. Zombie lige fremme. Hvad jeg rammer dårligt. Det er lige så dårligt som ham, mand. Fik jeg ramt dig, gjorde jeg ikke? Nej. Jo, det var tæt på. Ja. Så jeg bruger jeres krudt. You were unconscious? Fuck. Oh my god. Så lagde du dig. Skal jeg tage noget medical udstyr med op? Eller hvad? Det eneste du kan få hende op med, det er saline. Eller blod fra mig af. Jeg tror, jeg har en saline på mig. Hvis jeg skulle ikke have løbet hårdt. Jeg har en klar saline bag. Et medkit. Det er i hvert fald det, de skriver ind på den der medical. Ja, det er jo klart med saltvandsindsprøjtning. Det er bare lige så jeg kan komme op og få vand og brække mig. Hvor faldt drømmen? På bakken, ikke så langt derfra. Okay. står her under treatment under moderat food poisoning, som det nok er det, hun har. Mm. Det er det samme som mild requires more water and food, and it's more likely to require saline or blood transfusion to overcome. Der er stor chance for, at du skal bruge et saline eller blod for at komme igennem. Det at du ikke kan indeholde det væske, du kan sgu. Mm. Ja. Og spørgsmålet er, om en blodtransfusion vil give en et hurtigere kick end... Jeg tror jo, fordi så fjerner du noget af det infektet blod måske. Fra kroppen. Vi kan da starte med det der saline der, og så kan hun komme op og få noget der. Ja, hvis hun bliver... Ja. Efter det virker. Altså, hun kommer op af det. Prøv. Jeg har også en bloodbagger. Jeg har også en bloodbagger og starter kitten med. Ja. Ellers så har jeg der ligger en pristine bloodbag i teltet. Tror nok det var. Smider den ind. Jamen jeg har det i mit medkit. Så er spørgsmålet, skal vi starte med saline-baggen? Ja, det synes jeg. Ja, saline. Så prikker jeg hul med pickaxe. Ja. Småkage. Det var sgu da dejligt Iver til at se. Ja. Ned med bukserne, kanylen i røven. Ja. Ja. Eller pickaxe. Ja, sådan mand. Der skal ikke få noget der. Ja, så er der vi har bare samlet nogle flere af dem. Det var sgu da godt, det ikke var zombien, du fik givet det så. Ja. Jeg tror ikke, jeg skal løbe. Før i tiden, der kommer Jeg er meget thirsty stadigvæk. Har du ikke noget vand? Niklas, har du ikke en flaske med vand? Nej. Ja, men vandposten er også lige her. Hvis du vil have den, Vandposten er lige... det er højere. Ja, Og det er det der, hvor man ikke kan... Jo, hvis man har taget. jo, du kan sagtens springe over her. Du burde kunne løbe herover på et sale i din bag. Ja, så ikke lige på space, eller? Og ikke løber i combat derinde. Jeg kan ikke dreje mig. Hvorfor kan jeg ikke det? Der var den. Nej, jeg kan kun løbe sidelæns. Så må du måske tjekke batterierne på din mus eller noget. Jeg kan kun vende en vej. Og så må du løbe sidelandet så om på den anden side af... Ej, bagud. Kan du ikke løbe bagud? Løb lidt bagud. Det er... Bagud.
Jeg prøver. Ja, og så til højre. Der. Ej, hvor underligt. Nå, så er det jo bare med at gå i gang og drikke til jeg brækker mig. Ja. Det vil jeg gerne se. Er du klog ud med de briller der på? Ja. Jamen, de ligner faktisk næsten de briller, jeg har på i virkeligheden også. Men nu er jeg hydrated og energized i hvert fald. Ja. Kommer den lige om lidt. Ja, det vælter det bare ud af dig. Hun lige er færdig. Nej, du har brækket. Nå, så Så kom. kommer reaktionen. Jeg ved, man skal prøve igen. Nu er jeg her, hydrated og energized. Skulle jeg egentlig bare Nej. spise? Ja, lysegrøn. Nej. Vigtigt, Jeg tror ikke de er lysegrønne. ja, det er vigtigt, at hydrationen kommer op på lysegrøn. Ja. Der skal hele tiden være plads til, at du kan drikke meget væske, fordi din væske falder over hurtigt. Så er den hydration op. Energizen er ikke. Den er mørkegrøn. Prøv at, altså, så meget spise du bruger. Nærmest intet, eller? Nej, men jeg var heldig. Fordi min Energize, den var næsten lysegrøn hele tiden, ja. Men jeg spiste næsten ikke noget. Jeg pukede også 2 gange ekstra for at prøve at få noget ud, fordi vi havde først spist en æbler, inden du fik... Jeg kan ikke vende mig om. Hvad sker der lige? Altså, så må du lige prøve at relog, mens du stadigvæk har noget energi og lort. Ja. Altså, så er den jo bokket ud. Så er det lidt lækkert her. Take two hands. Meget lugtost. Der er ikke meget. Der er ikke noget over det her. Jeg tryller æbler. Jeg skulle da med for slidt min mousepad. For helvede, mand. Husk nu, hvis du finder grøn maling eller sort maling eller et eller andet, så... Ja. Sådan. Så kunne jeg bevæge mig igen. Ja, den siger stadigvæk, at min mave den er lidt op at køre. Ja, det tager lang tid med det der lort. Ja. Nu er min Vi brugte hele formiddagen og hele eftermiddagen på... Og fandme den der fucking kylling af. Meget gerne give en lærestreg om at aldrig nogensinde spise råt kød igen. Nu vidste jeg jo ikke, at det var skal bare råt kød, leve jo. af æbler og tomater. Jamen, jeg kan ikke forstå, hvorfor du ikke vidste det, fordi det har tydelig farveforskel. Jamen, jeg kender åbenbart ikke farveforskellen. Hudfarvet brun. Altså, jeg kan forstå, at fiskefileterne, de er sværere, fordi der er det bare hudfarvet, og så gul. Og jeg synes, der er meget mere forskel på fiskefileterne. Ej, kyllingerne, de er jo sådan helt brune, Ikke når når de de er er ristet. kogt. Men ikke Jo, når de er også når de kogt. er kogt. Jo. De der military boots der, kan man reparere dem? Ja, så... Ja, jeg tror, er det ikke læder? Jo. Mine de er badly damaged. Leather sewing kit. Ja, okay. Det må jeg så lige prøve. Hvad så trækker man så bare det der lædersøving kit ned i boksen, den stiplede ned under? Trækker hen over støvlen. Ja, okay. Eller omvendt. Er I løbet tilbage, eller? Nej, jeg er det op til de der højere hus, der er i. Nej, jeg plukker æbler. Og det der høje tårn, der er nede ved svævebanen, der lægger der våben op på.
Og lå en shotgun sidst. Jeg er mere interesseret i at finde en ordentlig økse, mig. Ja, men der skal vi ned på brandstationen. Så er han i. Og der er en kniv her. Bare en fucking almindelig økse til at starte med. Så. Nogle gange, når man er nede på brandstationen, så ligger der 3-4 fire axes. Der var sgu ikke nogen, der vi var dernede sidste gang, mand. Nej, men der siger, så plejer altid at lægge fire axes dernede, så er der lige pludselig ikke nogen. Nej. Der ligger der en dobbelt barrel. Lad nu være. Jeg er snart 20 æbler, tror jeg. Buer, Ja. vil du gerne have en pristine splitting axe? Det er en stor økse. Hvis du ikke skal bruge den. Flækøkse. Jeg ved ikke, hvad min egen er. Den er... Ja, min er damaged. Så kan det godt være, at jeg bare selv skulle tage den. Ja, det. Fandt jeg lige en økse til dig, ikke? Ja, men hvis du kan gemme den anden, så... Det vil lige så godt slide den op på firewood og sådan noget. Ja, jeg godt have godt plads til den. Ej, hvor er den dog fin. Hold da op. Shit, mand. Lort det samme. Hvad er du henne, Niklas? To vandpumpe. Hvad? Gerne ved nummer 2 vandpumpe. Ja, kunne det være lige, at jeg skulle løbe hen og fylde den der flaske op, jeg havde? Det er nok meget god dag. Ja. Er der nogen, der har været nede på parkeringspladsen og kigge? Nej. Jeg er oppe ved det der store hus der. Med de der tårne der. Og der ligger en... Der ligger en shotgun her. Ja, ikke den der dobbelt barrel. Jo. Ja. Easy. Så er der 2 pakker der. Det giver os også god hydration. Jeg kan ikke fylde flasken. Hvorfor kan jeg ikke fylde den? Hold op. Jeg ikke blive ved med. Det er fordi den tror du er... Tag den i hånden og tryk space og så fyld. Var der ikke noget at trykke space? Hvad? Så hvis du bare tager den ned i hands, så kigger jeg på pumpen, så vælger jeg den der hedder fill. Nu blev den fyldt op. Den er underlig. Jeg var der bare, når jeg har den hånd, hvor der bare use pump, så fylder han. Okay. Ja, jeg højreklikkede ellers på den, og så forventede jeg, at der kom et eller andet, der sagde, at man skulle fylde den op. Nej. Øj, der er en rød børneskoletaske. Er der nogen, der mangler sådan? Ja, hvis man kan putte klikken uden på den anden taske. Det vil være meget fint. Nå, der er noget jack shit oppe i svævebanen. Eller et par sort Converse sko eller noget. Der er en garage fyldt med hjul heromme bagved den store hus, men... der er sgu et af vores. Hvad var det, der skød? Jok. Gør jeg ikke. Kan jeg ikke være. Ej, det kan for helvede, mand. Ja, den er hoppet ud af vinduet her, mand. Fuck, mand. Det lød fandme vildt, det gjorde. Pristine økser, mand. Fandt du en pristine økse? Ja. Og skal jeg godt smide den anden? Eller, nej, den skal vi bruge til. Nej, lad os smide dem op. Ja. Fordi de bliver ret slidt af at hugge træ. Er der nogen, der mangler et pristine chest holster?
Nej, sådan et har jeg fundet. Jeg har et vogn. Ej, så forsvandt mit ansigt igen, mand. Det var da utroligt. Så blev jeg sort i fjeset igen. Lad du. Ikke tabt ansigt. Jeg tabte ansigt. Det falder nok ikke af. Ja. Og har I lukket Et damage sedanbil har jeg fundet. Jeg bruger 2. Hvem render rundt i bygningen sammen med mig? Mig. Okay. Der er 2-4, det vrømler med hjul herovre, mand. Vi skulle næsten løfte de der hjul, så de vil... Der er ingen anelse om, hvor du er. Nej, jeg er på anden sal. Der er ikke en skid. Du skulle næsten flytte alle de der hjul ud af garagerne, mand, så der kunne spawne nogle nye. Og jeg er opdateret. Ellers bliver det jo aldrig jul. Pristine shotgun. Inde i det her hus? Ikke i det store dig. Nej, okay. Det er overfor. Ja, det var den der... Den der side by side, ikke? Hvad siger du? Den der side by side. Fucking firehjulstrækker hjul, det er bokke for mig. Løbende af ved siden af hinanden. Du har det ellers i hånden. Ja, men det er så bokke. Der er nødt til lige at logge sig. Skal du tage vores sedanhjul, så, Niklas? Var der et sedanhjul? Ja, der var. Det stillede jeg ude på jorden. Hvad er der, tror? Jeg har noget, du gerne vil købe af mig. Hvad, hvor? På at gætte 2 gange, Niklas. Jeg har noget, du gerne vil have. Maling? Ja. Hvad farve vil du gerne have den i? Jeg vil have den i orange. Fuck dig, mand. Det har jeg ikke. Grøn eller sort? Sko. Sort er bedre end Sådan, mand. Lidt mere neutral, ikke? Ja. Lige præcis. Der er lige et æble, så... Ja. Hvad? Nej. Det skal da ikke have æble, mand. Jeg har jo 20 æbler eller sådan noget. Ja, men jeg havde ikke plads til den. Hvad? Ej, det er så løgn 21 her. Nå, har der stadigvæk noget i? Ja. Kun en lille bitte smule herfra. Der er 75% tilbage efter jeg har malet hjemme. Så vil du lige male Bues hat også. Det var godt holdt væk med min hat. Det er ikke altid, man kan du står med det forkerte hjulbord. Ja, det ved jeg godt. Det poppede ud for mig. Vi var ved at flytte dem ud, så der kunne spawne nogle flere hjul. Det er meget sød, den her hjul. Det har været over i pianobygningen. Ja. Der ligger kun en shotgun. Og baggården. Ja, den har jeg taget. Men okay. Har I været oppe i masten? Ja. Har jeg ikke. Og har I været heroppe i jagthytten? Nej. Jeg har ikke. Hæren dog heller ikke. Fuck, der var hegn. Der var et hegn mere. Der er en udgang. Ja. Ja, jeg har været i de der. Man kan først se hegnet, når man kommer op. Hvad siger du, Burt? Jeg har været i de bygninger heroppe. Okay. Hvor længere en Gatling gør? Fedt. Jeg har ikke været nede ad vejen her. Hvad med det der kæmpe røde tårn? Kan man ikke komme op i det? Er der nogen, der har været oppe i det? Jo. Har du været oppe i det? Der er lang tid at kravle op i. Har du været deroppe? Der er 2 trin. Har ikke... Ikke siden vi startede til spisning. Hvor jeg skulle kravle op. Er der overhovedet nogen chance for, at der ligger noget her? Husker I at kigge under sengene i Vicinity? Der ligger tit ting under sengene. Ja, det er rigtigt. Jeg altid bruge Vicinity i hjørnerne af bygningerne. Der kan ligge huller og alt muligt under sengene. Gå der væk. Det er lige før jeg får højt skræk af at være her. Klokken 1:30, mand. Jeg skulle... Du skal lige finde et hjul først til det. Et taghjul. Og så skal du hente bilen, så må du gå i seng. Ja,
Og så fuckede mit spil. Der står jeg jo rigtig godt heroppe, jo. Ja. Ja, der er sgu kun 30-40 zombier, når man logger ind. Om jeg løber tilbage med det der hjul der, og jeg ved bare ikke, hvor vi skal gøre det. Jeg er nødt til at logge ud med det. Ja, nu har vi da heldigvis heller ikke 8 tasker, vi skal logge ud med. Nej. Okay. Men havde du et par shotgun rounds, du ville af med, Bur? Ja, du kan godt. Jeg har ikke så mange, men du kan godt få nogle af dem. Godt gå et halvt. Bare ja. Bare sådan lige, hvis nu er ved at blive overrumlet. Jeg kan ikke huske, om jeg skulle lige bare, jeg tror, vi har nogle liggende derhjemme også. Jeg havde kun taget 10 med ud eller sådan noget. Ja, der ligger lidt derhjemme også. Jeg vil gerne have nogle. Er det de der 380 eller hvad? Nej, det er ikke. Det er jo Marco-skud. Nu snakker vi shotgun til os. Ja, jo, men jeg ved ikke, hvad de hedder, de der shotgun shells. Det hedder buckshots. Worldgate, buckshots. Må jeg se, om jeg kan finde tilbage til søen. Det kan jeg godt, det der nu. Som der er gået ild i et eller andet. Enten er det min hjerne, eller også er det min computer, det er jo ikke til det. Det er sgu nok computer. Og ja, man får ørerne over ham med at løbe med regnfang på. Jeg er hot. Er det? Jeg bliver sgu aldrig hot. Han er jo min. Ja, så. Ja, så er det buks. Hvor du lækker. Ja, jeg sætter fuldstændig vildt ud. Det er din computer, der er brændt af. Nej, det er lytter på min computer, og jeg er lidt 45 grader. Er det det, mener? Jeg tror ikke, hvad du siger. Det er kortet fuldstændig, der var i TeamSpeak. Cut the left. Det kan så stå og kigge op i luften. Ja. Stjerne kigger. Kan vi gennem tanken af? Hvad med tanken? Hvad? Jeg kan ikke forstå, hvad det er. Nej, ikke forstå. Nej. Og Bure, han er mod nord. Men vi skal jo ikke have noget med ud, når vi logger af den her gang. Nej. Det er dejligt. Det er jo julet. Jeg kan ikke lade dig med ud. Og der er det godt. Hør mig. Ja. Ja, der kommer du igen. Jeg løb derfra hernede, da jeg er mørkegrøn i hydrated, og jeg var fuldstændig boostet, mand. Hvorfor ligger der et hjul i vicinity? Hvordan kan der det? Nå, det var jeg spiser. Ej, det er godt nok meget, meget tydeligt, sådan et pristine kompas der. Ja. Jeg ved ikke engang, hvad mit er. Og det er meget slidt, men jeg kan se det.
Jamen så er der vel styr på pisset. Ja. Bare ønsker man kunne lukke teltet. Ikke er det godt en stor forskel. Jeg skal lige have lavet de der boots der. Ej, nu er jeg stik igen. Der ligger 6 shotgun. Det er også inde i teltet. Fuck. Moderat, så sick. Ikke vommet til Den er rød. Jamen, så er du i det der brække-stadie efter stage 2. Ja. Det var kun 10-15 sekunder. Og 12 gauge boxshot, ja. Så burde det være gået væk nu, jo. Jamen det passer ikke 100%. Nej, det gør det ikke. Det har været, min stadie har været meget længere. Ja. Så der er ikke andet at gøre end at holde. Bo op ved vandpumpen. Ja. Ja. Ja, du skal ikke vente alt for længe, inden du kommer ned af vandpumpen igen. Jeg har en halv flaske vand tilbage. Og kan jeg vide, om jeg kunne have alle 6 skud i den der pump action? Det kunne jeg egentlig. Kun da? Ja, det tror jeg. Jeg har dem ikke. Jeg ved ikke, hvad det ellers skulle være. Så skal det ligge på jorden eller hvad er det? Jeg tror ikke, jeg har lovet, så har han vel lovet dem ind i gånden. Du kan da se på den, når du tager den på, kan du ikke? Nej, det kan man jo ikke. Når jeg har den frem, så kan jeg ikke det se. kan du ikke. Men det er jo sådan en pump action, der kan sikkert godt være 6 skud i. Ja. Nice, man. Jeg gad fandme godt skyde den. Så skal vi altså finde nogle flere rifler, fordi nu gør vi det igen. Jeg har en jakkevær, og en pumpgun, du har en pumpgun, og Helle har taget et jakkevær. Ja, pumpgun. Ja, de bruger alle sammen shotgun shells. Eller shotguns, ja. Og vi har ikke ret mange. Nej, det var det. Jamen, jeg fandt det bare, det var pristine, så tænker jeg, det var da meget godt at have sådan noget. Så må vores næste trip, det må altså være op til den der store militærbase der. Så må vi bare løbe, vi ved hvordan vi overlever. Ja, men mindre